Ja, er det korte svar. Set over en længere periode er det bedre for miljøet, at vi kører i biler, der ikke udleder CO2, NOx eller andre skadelige partikler. Hvis vi skal leve op til Paris-aftalen, skal Danmark være et udledningsneutralt land i 2050, og det bliver vi kun, hvis vi har skiftet benzin- og dieselbilerne ud. Der er lang tid til 2050, men biler er dyre og holder længe. Derfor er der politisk flertal for at stoppe salget af biler, der kører på brændstof, også hybrider og plug-in-hybrider, fra år 2035. Så skulle størstedelen af de forurenende biler gerne være ved at have udtjent deres levetid, når vi nærmer os år 2050. Ja, ja, det er meget godt, tænker du måske. Men privat bilkørsel rykker ikke ret meget ved Danmarks samlede udledning af CO2. Vi skal også spise mindre kød, købe færre skjorter og lade være med at flyve på ferie i Thailand. Hvad nytter det overhovedet med elbiler? Det nytter faktisk, og måske mere end man skulle tro. Udledninger fra trafik står bag mere end en fjerdedel af Danmarks samlede udledning af CO2. Og ja, det tal omfatter også lastbilstransport, men selv når man trækker den tunge trafik fra, står privatbilisme for over 10% af den samlede CO2-udledning. Hvis den udledning kan bringes ned i nærheden af 0, er vi nået langt. Og selvfølgelig skal vi gøre andre ting også. Men en af fordelene ved at skifte til en elbil er, at det er en både nem og behagelig måde at blive mere bæredygtig på. Tro mig, det er lettere at køre elbil på fuld tid, end det er at blive 100% veganer. Ikke at det ene nødvendigvis udelukker det andet, selvfølgelig, men det er lettere at komme til at bestille en hotdog ved pølsevognen, end det er at skifte sin bil ud, når man først er begyndt at køre på el. En ting, der ofte bliver fremhævet i debatten om elbiler, er, at moderne benzin- og dieselbiler er meget energieffektive, hvorimod det kræver mange ressourcer at fremstille elbiler på grund af de store batterier. Lithiumbatterier har desuden et højt indhold af sjældne metaller, som det kræver meget energi at udlede. Og ja, det er korrekt, at en elbil, når den ruller af samlebåndet, har et større CO2-aftryk end en ny diesel- eller benzinbil. Så meget større, at der skal køres mange kilometer, før størrelsen på CO2-aftrykkene er i balance. Jo større batteri, desto større CO2-aftryk. Som tommelfingerregel skal en elbil have kørt ca. 50.000 km, før den begynder at blive mere klimavenlig end en tilsvarende benzinbil. Herefter går det til gengæld stærkt. Eftersom en elbil ikke udleder CO2, hvilket alle gammeldags brændstofbiler gør, bliver forskellen større og større, jo længere man kører ud over de 50.000 km. Med et gennemsnitligt kørselsmønster vil det sige efter lidt mere end 2 år. Når en fossilbil har kørt 200.000 km, har den udledt dobbelt så meget CO2 som en elbil. Men for at det skal give mening at køre elbil, kræver det vel, at den strøm, man putter i elbilen, er lavet på bæredygtig energi. Eller hvad? Både og. Danmark producerer lidt over halvdelen af al sin strøm ved hjælp af vindmøller og solceller. Efter planen er det først i 2050, at vi skal være uafhængige af fossile brændstoffer. Men selv med det mix af bæredygtige og fossile energikilder, som vi bruger i dag, udleder en elbil kun halvt så meget CO2 som en gennemsnitlig dieselbil, og kun cirka en tredjedel af en benzinbil. Så for at opsummere. Ja, elbiler er bedre for miljøet, når de har kørt et par år. Biler, der bruger benzin eller diesel, også hybridbiler, er mindre ressourcekrævende at producere. Til gengæld bliver de ved med at svine gennem hele deres levetid. At købe en elbil handler ikke kun om miljø, det handler selvfølgelig også om økonomi. Og hvad koster det egentlig at skifte til elbil? Det kan du se i vores film om totalomkostningerne ved at køre elbil her. Tak fordi du så med. Vi håber, du blev klogere. Tryk på abonner-knappen for at blive opdateret med de nyeste videoer om elbiler, forskning og grøn transport fra Drive Green TV.